Spiller du også de 10 år og render de gode tilbud? Det skal du holde op med dig. Du skal ordne mit tænder i stedet for. For med stjernepriser, der går et helt af sig selv, for den finder selv de billigste priser. Og så får du tid til at bo i mit tænder i stedet for. Det kan selv en fissermand der forstå. Hva? Hold de kæft, hvem så i det der?